En lastbil er ikke bare en lastbil. Det vi har her i dag, det er det nyeste skud af en bil, vi har lavet. Mange vil have deres helt eget look. Du bruger ikke en krone på at reklame nogen som helst der. Det er mund til mund. I Nordjylland bor de førende i Norden inden for lastbilstuer. Og der tror jeg, der er uden at prale alt for mig. Nu står vi udenfor, der er højt til loftet, men der er jo ikke nogen i Europa, der har fået så mange pokaler, som vi har høstet hjem sammen. Det findes ikke. Så vi har gjort en forskel inden for det her. Vognmand Henrik Guldager går meget op i sine lastbiler. Dengang vi skulle til at male den her, så blev vi enige om, at for at få den til ligesom at få farven med ind, så har vi indfarvet med læder her med den farve her. Han går ikke på kompromis. Og så er Ray Hill, som har lakeret det her. Han er en dygtig kunstner. Det tog 6 uger at klistre det på. Det er skåren ud og limen på alt det bladguld herinde, det får klarlagt. Det loft, jeg ser herinde, det er blevet inspireret. Vi var en tur til Dubai, og så kom jeg ind på et fint hotel. Og så ser jeg det loft, så siger det der, det skal være min nye lastbil, og folk griner lidt af mig. Hans biler er alle pimpet til den helt store medalje, bogstaveligt talt. Jamen i min garage, der har jeg over 500 pokaler, så det er jo hele liv. Jeg startede da jeg var 17, jeg er 52, så det er blevet til mange. Så jeg har lavet rigtig, rigtig mange fine biler. Tak for at du står her. Uden for Vrå ligger FL Buur, mester i design til den kredsende trucker. Det er de pokaler, vi har vundet. Vi har vundet bedste interiør 19 år, eller 19 gange, på Nordens flotteste interiør. Det er vi de eneste i Skandinavien, der kan prale, at vi har 19 pokaler med. Og nogle af dem, det er blandt andet med Guldager og Spi. Her har vi vores butik, hvor folk de kommer ind og handler og køber lidt af det hele. Det kan være lige fra motor til motorkapper, til nye sko, skosål til træskoen. Hernede der står de og broderer. Det er en dørside, som jeg har broderet. Og så kommer den ned til polsterafdelingen. Alt hvad vi bruger er sædeovertræk og køjer og motorkapper og motter og sådan noget, det bliver skåret hernede. Her har jeg 3 syersker, der sidder og syrer alle de tilbehør til sædeovertræk og motorkapper og alt. Hernede der står de og polster alt det til lastbilerne. Jeg er ved at lave et bagskab til en Scania. Hernede der har vi live. Han går og skiller og samler lastbiler hernede. Vi tager alt ud, lige fra instrumentbord til beklædning og trækker kabler og sætter stereoanlæg i. Og de kommer fra hele Norden, både Danmark, Norge, Sverige, Finland og for at lave. Alt kan lade sig gøre. Hvad du ønsker, skal du få. Og nogle de får kæmpe steder eller ja, nogle de får bare en radio i, og men det er som folk de vil have. Nogle får kaffemaskine, nogle får PlayStation, nogle får mikroovn, alt kan fås. Henrik Guldager bliver ved med at ønske sig nye biler og designs. Der er mange der synes jeg er træls, for jeg kan ikke snakke om andet. Så min verden den er meget snæver. Det er det jeg kan, føler jeg selv, og så kan jeg ikke ret meget andet. Fordi det fylder det hele, altså det bliver simpelthen en livsstil, ikke? Men jeg er glad for, og jeg vil ikke bytte om med noget. En kunde fra Slagelse er her for at hente sin Volvo. Det er simpelthen, det er virkelig kanon, det er det altså. Det er virkelig lækkert. Han er ret glad for resultatet. Det er sjovt at være på arbejde, hvad det er det altså. Det er virkelig super. Vi samler kun på tilfredse kunder. Og det bedste er jo, når man ser kunden, han kommer og henter bilen, og han er tilfreds. Ja, det er det bedste. Fordi om aftenen, så kan jeg trykke på den knap her, så bliver det rødt herinde. Og så skruer man her er det kun fantasien, der sætter grænser. Og så lige måske pengene. Åh, det kan jeg ikke huske. Det er det spørgsmål, du altid får, ikke? Også hvad koster. Jeg plejer at sige, at det er en dyr hobby, men det er... Men det er dyrt. Sådan en som Guldager, den er dyr. Jamen, penge snakker vi aldrig om. Vi er i Nordjylland, ikke også? Så det er dig. Heroppe snakker vi ikke penge. Det gør vi ikke. Jeg kan aldrig huske, hvad kunderne giver. For kunderne er det helt naturligt at indrette sig dyrt og godt. Hvis du skulle sidde sådan en bilen helt der, så vil du også have lidt hygge omkring dig. Ikke? Alle vil jo gerne have en arbejdsplads, der er i orden, ikke? Med en god stol at sidde i, og en god seng at sove i, og ordentlig lyd og fjernsyn, og der er dejlig varme med oliefyr og køleskab og hvad der er. Jeg kender nogle chauffører, de sover ude i deres lastbil i weekender, når de holder hjem. Jamen det er jo ikke det, det er jo blevet en livsstil. Du starter lige så stille og får de første pokaler, og så bliver det nok ligesom narkotika. Du kan ikke komme ud af igen, ikke? Også, og så vil du have mere, og det bliver vildere og vildere, og det bliver voldsommere og voldsommere, og det er stukken af.